landsområde, hvor det lykkedes kurderne at erklære deres selvstyre officielt den 18. juli 2013. Siden denne erklæring har kurdiske områder været under konstant angreb, hvor islamistiske grupper gik i gang med at massakrere kurdiske civile. Selv den 31. juli har 50 kurdiske civile bliver massakreret, imens 350 af dem bliver bortført som gidsel. I den nordlige del af Syrien er i dag kurderne i flertal, men de lever i fred sammen med araber, assyrer og armenier. Den del af landet var også blevet et trygt og fredeligt område for alle andre folk at leve i. Man har oprettet i lokale råd i forskellige områder, hvor samtlige folkegrupper bliver repræsenteret. Denne udvikling passede dog ikke alle magter på området, hvorfor man ønskede at ødelægge denne demokratiske samfundsfundament, hvilket vi mener som fejlkud, som er årsagen til angrebet mod kurder. Tyrkiet har for eksempel i løbet af krigen i Syrien eksplicit udtrykt, at de vil gerne gøre deres bedste for at forhindre, at kurderne får selvstyre i Syrien. Verdenssamfundet siger fortsat,